Jeg havde faktisk ikke planlagt, at vi skulle lave flere fodboldvideoer i dag, men vi bliver lige nødt til lige at snakke om det her. Altså, på TikTok, der er folk jo nok lidt yngre, end de er herinde, men generelt så er der rigtig mange, jamen der er også mange voksne mænd, som holder med flere klubber, og det skal vi snakke om. Altså, du kan godt se den her kanal her, hvis du holder med flere klubber, men det vil være en rigtig dårlig idé, hvis du gør opmærksom på det. Jeg kan acceptere, at du synes, at det er lort. Jeg kan acceptere fuld sviner på kanalen, men jeg kan ikke acceptere, at man holder med flere klubber. Det er en klub, jeg har holdt med United. Ja, lige siden jeg var det 4 år. Lige siden jeg var 4 år holdt med United. For mig har der aldrig været andre klubber. Det kan simpelthen lade sig gøre at holde med flere klubber. Hvis man holder med flere klubber, så skal man nok ikke give udtryk for det på kanalen. Fordi så blokerer det nok. Jeg har simpelthen fjernet kommentarer på TikTok. Alle kommentarer på TikTok. Fordi jeg vil simpelthen ikke... Jeg vil simpelthen ikke høre på, at folk holder med andre klubber. Det kan jeg simpelthen ikke tage seriøst. Så holder man med FCK, så holder man med Barca samtidig, så er man Brøndby-fan og Liverpool-fan og så videre. Det kan jeg ikke. Det er én klub, og så er det jo... Jamen, altså, som jeg siger, det er jo til døden jo. Altså, det er jo, du holder med én klub til den dag, du dør. Det er det. Der er folk, som for eksempel er Leicester-fans. Det ved jeg. Der er folk, som er Leicester-fans. Der er nogen, der bliver begravet bag stadion, eller et eller andet har jeg hørt, så bliver de begravet bag stadion. Altså selv når de dør, jamen, så er de stadig tæt på stadion. Så meget betyder klubben for dem. Og det er sådan, man er fodboldfan. Det er for life, når man er fodboldfan. Der er ikke noget med at holde med flere klubber. Hvis man holder med flere klubber, så skal man holde lav profil på kanalen. Det er meget hårdt. Det er faktisk ikke hårdt. Det er sådan, det er. Du har trøjen på. Du repræsenterer klubben. Eller du støtter klubben. Du repræsenterer klubben, men du er fan af klubben. Du er rigtig fan. Du supporter klubben og dens værdier osv. osv. Historien osv. Så sidder du ikke og supporter en anden klub også. Det gør man bare ikke. Det gør man simpelthen ikke. Det er simpelthen for langt ude. Fodbold, det er hammerende seriøst. Fodbold, det er virkelig seriøst. Det er no joke. Fodbold, det er så seriøst, fodbold. Altså, det er det virkelig. Og hvis man ikke forstår, hvor seriøst det er, jamen, så er man ikke rigtig fan. Så hvis du ser kanalen, og du kommer med flere klubber, det kan du godt, men så vil jeg bare sige, at det er nok ikke så godt, du giver udtryk for det, fordi jeg kan slet ikke... Det er en holdning, jeg ikke kan acceptere. Og jeg er et normalt fortaler for, at man er, at man er et rummeligt menneske, og man kan håndtere andre folks holdninger. Ligesom i politik og så videre, der skal være højt til loftet, men at man ligesom kan snakke om tingene og så videre, ikke? Men det her, det kan simpelthen ikke, for jeg tager det simpelthen så seriøst. Jeg er en så seriøs United-fan, har været det altid. Jeg går virkelig meget op i, det må jeg sige. Det betyder virkelig meget for mig, at man virkelig holder mit hold. Jeg kan godt respektere andre fans, hvis selv siger de fans, medlemmer siger de fans, det kan jeg godt respektere. Men jeg kan ikke respektere folk, som holder med mere end en klub. Det kan jeg ikke have. Det er noget af det eneste, jeg simpelthen ikke kan have. Det er simpelthen no-go herfra. Det kan jeg ikke have. Så hvis du holder med mere end en klub, så er det rigtig godt, hvis du ikke skriver det ned i kommentarerne. Hvis du skriver det ned i kommentarerne, så bliver jeg nødt til at blokere dig, bare for at holde den fede stemning. Vi skal have fede stemning, kommer vi hjem, og Premier League starter osv. osv. Men jeg har simpelthen taget konsekvensen af det, at jeg har fjernet kommentarer på min TikTok. For jeg vil simpelthen ikke høre på det, også fordi at der er jo rigtig mange børn på TikTok og så videre, men også voksne mænd, som holder med mere end en klub. I fodbold, der holder du med en klub. Det svarer. Kan du se den her ring på fingeren? Jeg er gift med en kvinde, og jeg holder mig til en kvinde. Jeg går ikke ud og være sammen med alle mulige andre damer. Det er en kvinde, det er en klub. Det er det samme loyalitet. Den her ring her, ikke? Den her ring. Når jeg ser dem på fingre, så betyder det, at jeg skal være sammen med konen resten af livet. Og det er det samme med United. Der er ikke andet. Det er kun United. Det er kun én klub. Det er kun én kone. Okay? Det er så seriøst, jeg tager det. Og derfor, alle dem, som holder mere end én klub, der er pøbenband, og så pøbenbander på alle mine kanaler. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen det er så langt væk fra mine værdier, og jeg har
vildt højt til loftet i forhold til så mange andre i politik og så videre. Man kan have de sygeste holdninger i politik. Du ved, det jeg har sådan her, jeg har det. Det må du sætte om. Der er vist nogen, der har et andet virkelig, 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 virkelig vanvittige holdninger, du ved. Jeg er sådan lidt, jeg er sådan set ligeglad med. Altså, folk må synes, hvad de vil. I politik og så videre, der har jo benegale holdninger. Altså, det er benegale holdninger, du ved, ikke? Du ved, Paludan og nogen, der har meget værre holdninger. Der. Du ved, noget, hvor den er helt galt. Det er noget, hvor den er helt... også noget, der er meget værre end det, du ved, ikke? For eksempel, hvis du er nazist, eller sådan et eller andet, der er sådan et eller andet, hvis du er ny nazist, eller et eller andet, hvor man tænker, hold da kæft, den er helt galt, ikke? Og det er det samme, jeg har det med fodbold. Altså, det kan jeg simpelthen ikke tage seriøst. Fodbold, det er hamrende alvorligt. Det er det. Det er hamrende alvorligt. Man holder ikke med i en klub. Og hvis man gør, så blokerer det altså. Okay? Det synes jeg var vigtigt, at vi lavede en video med. Hvor jeg lige sidder og brugte en time på TikTok. Og svarer på alle mine videoer. Og jeg har taget konsekvensen af, at jeg simpelthen, i stedet for at blokere dem, så simpelthen bare fjerne kommentarer. Okay? For alle videoer. Så slipper for at høre på det. Okay? Skriv hvis du er enig. Og hvis du ikke er enig, så skriv det også. Hvis du holder med flere klubber, mere end en klub, så skriv det også. Men så blokerer det altså. Okay, bror mand? Jeg har noget fed stemning på den her kanal her, men man holder kun med en klub. Ikke andet. Okay? Skriv, hvis du er uenig. Lov mig, at du skriver ned i kommentarerne, hvis du har mere end en klub. Så blokerer dig, og så kan vi alle sammen komme videre. Med fodbold, det er en klub. Og fodbold, det er mega seriøst. Okay?